Det er B-583, som man kan se, og det var en af de Herculeser, der blev sendt til Afghanistan, da vi evakuerede de sidste danskere derfra for nogle år siden. En ganske dramatisk historie, hvor flyvevåbnet med meget kort varsel skulle rykke ud, fordi det var den eneste mulighed for at få folk ud af landet. Det er rigtig spændende at være i nærkontakt med en Hercules, fordi det er et fly, der har spillet en stor rolle i dansk flyvehistorie. Og derfor er den selvfølgelig også med i bind 3 af min trilogi om Danmarks flyvehistorie. Og træeren, det er den militære flyvning i Danmark. Den begynder faktisk med evakuering fra Kabul, men så kører vi tilbage og hører om det allerførste militære flyvning i Danmark, som foregik med ballon. Og så kommer vi op gennem pionertiden, vi kommer op gennem 2. verdenskrig, hvor tyskerne anlagde nogle flyvepladser, som flyvevåbnet siden fik vældig meget gavn af. Og vi kommer igennem den kolde krig med de mange styrt, som der var af jagerfly på det tidspunkt, og så op til nutiden til sidst. Men i øvrigt så er vi jo på Aalborg, og det er en flyvestation, som dukker op flere steder i bogen, fordi det er en af de vigtige og ældste i Danmark. Det her er vores hurtigste fly fløj fra, Starfighterne, som fløj med over 2 gange lydens hastighed og meget, meget højt. Faktisk højere end vingerne kunne bære, men det kan I læse om i bogen.